Og vi kører. Yes, jamen, inden jeg går i gang, vil jeg lige lave en lille reklame for den her fantastiske hjemmeside. Der kan man hente de her slides, jeg vil gennemgå, de kan hentes herfra. Så hvis dem, der sidder derhjemme, hvis de ikke kan læse det hele, så er det en god idé lige at hente dem derfra. Også for alle andre. Der er nogle gode links. Men jeg skal prøve at fortælle, hvad det her Capture the Flag det kommer til at handle om. Og det kan jeg, fordi jeg er en sikkerhedsnørd. Jeg hedder Robert, og jeg arbejder i dag på den hjemmeside, der hedder kommervind.dk. Jeg er lavet af Sego APS. Der laver jeg backend-systemer. Meget med netværk og meget med sikkerhed, selvom det ikke er min primære opgave. Tidligere lavede jeg mobiltelefoner, og helt tilbage, lang tid siden, blev jeg uddannet datamatiker. Jeg troede, jeg skulle være fotojournalist, men så læste jeg den bog derovre, som er en semi-autentisk beretning om 3 grupper af hackere. Kevin Mitnick og hans crew, og Chaos Computer Club, og Robert Morris, der skrev den første internetorm. Så senere fundet ud af, at der er lidt, Katie Hafner og John Markov, der har skrevet den, de kan godt lide at overdrive lidt og dramatisere lidt, så de holder sig vist ikke helt til sandheden alle steder, men næsten sand beretning, og meget, meget spændende. Så synes jeg skulle være computermand i stedet for. Men hvad er et Capture the Flag? Det er en konkurrence. I bliver delt op i et antal hold. Og jeg har været kreativ og tegnet. Det er det bedste, jeg kan gøre. Et x antal hold på 3 til 7 mand, har vi sagt. Cirka deromkring. Og I får en virtuel maskine hver. De er fuldstændig ens. Det er en Ubuntu-server, der er installeret. Og de kører et antal services, alle fuldstændig ens, bortset fra, at vi har ændret passwords på hver. Så hold 1 kan ikke direkte komme ind på hold 2's maskine, ikke uden nogen tricks. Det er så meningen, at man skal finde og fikse fejl i sin egen maskine, samtidig med, at man udnytter de samme fejl på de 2 andres, eller de andre holds maskiner. Der skal selvfølgelig kunne tjekkes, at I har rent faktisk har gjort det, og der kommer så en anden slags server ind, score-serveren. Den vil prøve at agere bruger ved at plante flag, kommer jeg tilbage til om lidt. Den lægger informationer ind i de enkelte services, og derefter tjekker den, om den information stadigvæk er tilgængelig. Og hvis den kan levere et flag, så får I et point. Hvis flaget efterfølgende også kan tjekkes, det bliver tjekket flere gange, så får I et point hver gang det bliver verificeret, at det stadigvæk er der. Der bliver måske leveret flag hver 10. minut, og de bliver tjekket hver 3. minut. Noget i den stil. Og det er så meningen, at de skal prøve at hacke de andre maskiner, få hævet de her flag ud, og levere dem tilbage til score-serveren. Hver service kan have et antal flag, men det er kun det senest leverede, der er aktivt. Det er det eneste, man kan stjæle. Så når et flag er leveret, så går der cirka 10 minutter, hvor det er aktivt og hvor det kan stjæles. Derefter kommer der et nyt flag, og så bliver det gamle flag. Det bliver liggende, men man kan ikke bruge det til noget mere. Det er værdiløst. Så man får point. Først for, at et flag bliver leveret. Efterfølgende et par gange får man point for, at det stadigvæk er til stede. Så får I et point for at have forsvaret flaget, indtil det næste kommer. Men I kan også få point for at stjæle de andres flag. Man kan ikke stjæle sine egne flag. Det vil være et lille hul, fordi så kan man jo miste sit forsvar point, men til gengæld få et point for at have stjålet det, og så kan ingen andre få de point. Men man kan altså ikke stjæle sin egen.
Og man kan ikke stjæle de andres flag mere end én gang. Og når først hold 1 har stjålet hold 2's flag, så kan hold 3 ikke stjæle hold 2's flag. Et flag kan kun stjæles én gang, og det er først til mølle. Netværket kommer til at se cirka sådan her ud. Jeres hold sidder sammen. Det skulle det gerne. Det er ikke nødvendigt, men det vil være sjovest på en måde. Det er lidt sjovere at kigge hinanden lidt over skulderen en gang imellem og se, hvad har de andre gang i. Og de virtuelle maskiner kører så på en Zen-server, som Henrik har hostet. Og det bliver beskyttet bag ved et VPN, OpenVPN, så ingen andre kan komme i kontakt med dem, kun jer. Og der skal så sættes en VPN-klient eller gateway op på jeres net, så I kan få adgang til netværket. Og det får I i morgen klokken 4. Der får I adgang til jeres egen maskine. Så har I en lille time til at få forbundet og få teknikken til at spille. Klokken 5 bliver der så åbnet imellem serverne, og så kan I begynde at angribe hinanden og gøre, hvad I vil. Og det er så også der, spilserveren begynder at levere og tjekke flag. Men de her services, hvad er det så? Det er et program, man kan snakke med og påvirke over nettet. Det kan gemme et flag, som skal være hemmeligt i servicen. Man skal ikke bare kunne trække det ud uden videre, men man skal kunne verificere, at det er der. Lidt ligesom, hvis I gav mig jeres Facebook-password. Jeg vil ikke kunne finde det nogen steder, men hvis I fortæller mig det, så kan jeg gå ind og verificere, om det nu også er jeres Facebook-password. Ved at prøve at logge ind. Hvis ikke jeg kan logge ind, så er det der ikke. Hvis jeg kan logge ind, så er det sgu nok jeres password. Og på samme måde i Capture the Flag. En information bliver leveret og kan verificeres, at den er der, hvis man kender den. Men man kan ikke hive den ud, hvis ikke man kender den. Ikke uden at udnytte et hul i hvert fald. Og hvad er et flag så? Det kunne se sådan her ud. 64 uppercase hexadecimal karakterer, tilfældigt sammensat og unikt. Så I kunne godt prøve at brute force det, bare sende uendelig mange flag ind til scoreserveren, så får I måske fat i et på et tidspunkt, men odds er imod det. Det kan godt betale sig at lade være. Også fordi flaget det uddør jo på et tidspunkt, så I skal ramme flaget inden for de her 10 minutter, det lever. Så det er der ikke nogen. Det sker sgu nok ikke. Men hvordan kan det så helt præcis gemmes? Det kunne være en webservice, hvor man kan oprette en bruger, og så vil flaget være et password. Eller det kunne være en webshop, hvor den der scoreserver, den køber et eller andet, og betaler med sit kreditkortnummer, som er et flag. Eller et softwaresystem, hvor man kan rapportere fejl ind til, som alle og enhver ikke skal have lov til at læse, men det skal en administrator på sitet måske. Så vil det ligge i en bug report måske. Men en service behøver ikke være et websystem. Det kan også godt være en spilserver eller whatever andet. Et eller andet, man kan snakke med over nettet. Og hvordan får man så adgang til flagene? Der er en lille håndfuld muligheder. Alt det her, det er typer af sikkerhedsfejl. SQL injection, og I kender måske nogle af dem. Og ellers så kan I spørge Google. Der er skrevet meget om det. Tykke bøger og mange gode bøger efterhånden også. Og ellers så er nettet fyldt med tutorials og guides og videoer, der fortæller alt. Jeg kommer tilbage med nogle links lidt senere. Og hvordan finder man så ud af, hvilke services, der er installeret på jeres maskine? Det er en Unix-maskine, Linux-maskine, så PS, den viser en procesliste. Hvad kører på maskinen?
Netstat kan fortælle jer lidt om, hvad for noget netværk er der i gang, hvilke servere lytter på porte, den slags. Nmap, en portscanner, kan også være et hurtigt værktøj til at få et overblik over, hvad der ligger. LSMod er et program, der lister kerneudvidelser. Det behøver ikke være et program, der ligger og kører et sted. Det kan godt være kernen i sig selv, der opsnapper netværkstrafik og gør et eller andet. Så det kunne sagtens være en kerneudvidelse. Det kan også være en af de standard installerede services, som Apache webserveren. Vi har ikke lagt en fejlbehæftet Apache ind. Alle services, der kører, er enten direkte fra Ubuntus repository, eller nogen, vi har skrevet. Så der ligger ikke en oldgammel Apache fyldt med fejl, og det er ikke en gammel kerne fyldt med fejl. Det er altså top of the world. Det bedste af det bedste, og det nyeste. Fuldt opdateret. Men hvis Apache ligger der, så er der sgu nok en webservice, eller 2 eller 3. Og så gælder det om at læse Apaches konfigurationsfiler, finde ud af, hvor ligger de, hvad har man adgang til gennem Apache, eller inetd, eller alle de andre server, der kan ligge og starte andre services. Og hvis alt andet fejler, så kommer vi med et hint eller 2. Og det vil vi gøre her. Men trykker her, så vil der her komme en liste af hints. Men der er ikke nogen nu. Det må vi vente på. Så det vil være en god idé at holde øje med den her. Bare med forsiden. For herude bliver der postet en nyhed herude i højre side. Hver gang vi ændrer noget på siden, så kommer det på her. Så hvis I holder øje med den, så kan I få nogle hurtige tips. Ja? Vil du sige URL'en til kameraet? Det vil jeg meget gerne. http://prosa-ctf.the-playground.dk. Den er også blevet sendt ud til holdkaptajnerne på alle hold. Faktisk alle, der var tilmeldt. Alle, der var tilmeldt, har faktisk fået den, så den har ikke ændret sig. Og det er også der, man kunne hente præsentationen. Der er også information om teknikken, PuTTY og VPN, og hvordan netværket cirka ser ud. Der er et par links til nogle informationer her. Ja, det kommer godt på. Sejt. Ja. Henrik har også adgang. Den har jeg ikke set, den her side. Nej, det er bare det, så de har skrevet det ud. Sådan. Der kommer I så til at stå. Tilbage til præsentationen. Vi kommer med nogle hints. Og det gør vi til flere gange. Ikke kun til, hvilke service der kører. Der kan også komme et hint om, hvad er fejlen i en af servicerne. Hvis det er for... Men de dygtige, de behøver jo ikke hintsene. De går jo bare i gang med at finde alt og gå amok. Og hvordan fikser man den så? Typisk vil I have koden, og ellers så må I være lidt mere kreative. Alle de fejl, der blev beskrevet tidligere, det er input-valideringsfejl. Hvis I forventer et ID, jamen så kan I ikke regne med, at et ID det altid består af tal. Folk kan jo godt finde på at sende SQL-kode i stedet for et tal. Så bare at fyre et input fra brugeren ned i databasen, det er ikke en god idé. I skal altid validere, at det nu også ser ud, som I forventer. Og det har jeg ikke været god til med de programmer, jeg har skrevet til den her. Der er nogle grelle fejl. Men hvis ikke I kan finde fejl i koden, så kan det også være en dårlig konfiguration. For selv det bedst skrevne kode har ikke en chance over for en tåbelig systemadministrator, der synes, at alle skal have adgang til at læse og skrive den her fil, som er meget kritisk, indeholder
oplysninger om, ja, whatever. Hvis folk kan skrive til et program, som bliver eksekveret af systemadministratoren i gang i minuttet, jamen så har man tabt. Det skal folk selvfølgelig ikke kunne. Og det vil være en konfigurationsproblematik, man skal ind og fikse der. Når man så fikser sine services, hvad så hvis det begynder at fejle? Det kunne man jo godt komme til. Spilserveren, den forventer, at de enkelte services de virker på en bestemt måde, at en netværksprotokol overholdes, eller at en webformular indeholder 3 felter, og at de hedder noget bestemt. Så hvis I ændrer på det, så er det ikke sikkert, at den virker længere. Det kan godt være, at den vil virke for et menneske, men ikke for min service. Og der har I lidt hjælp fra en hjemmeside, jeg har lavet, der går ind og viser jer resultatet af de seneste flagleveringer og verifikationer og angreb. Sådan her skulle det gerne se ud. Der har I set 3 services, der bliver tjekket, og der er 2 hold. Det kunne også se sådan her ud. Der er den midterste service, den er nok nede for hold 1. For flag kan ikke leveres, og de kan ikke tjekkes. Og hold 2 er under angreb. Men det er et øjebliksbillede. Så om 10 minutter, så kan det være, at det ser anderledes ud igen. Der er ingen historik. I kan ikke få at vide, hvordan er det løbende gået. Så den skal man holde øje med selv. Og det kan man jo scripte sig ud af. Men det bliver jeres problem. Og hvordan stjæler og leverer man så et flag til spilserveren? Man skal skrive et exploit. Og et exploit, det er et script eller et program, som givet en IP, kan udnytte en fejl i en af servicerne. I bestemmer lidt selv, hvordan I gør det, men det vil være en idé i hvert fald. En eller flere IP-adresser, så bare tager dem en af gangen, angriber. Gå ind og udnytter fejlen til at hive flag ud, og så bare skrive dem til skærmen, til standard out. I skal så ikke levere dem manuelt, det vil være for besværligt. Der har jeg lavet et lille script. I eksekverer det her med 10 minutters eller 5 minutters mellemrum, en gang imellem i hvert fald, mod alle jeres modstandere. Og output fra det, altså flagene, kan I så give til det script, jeg har lavet, der hedder flag deliver. Det ligger på jeres server. Yep. Det kunne se sådan her ud. Jeg vil lige prøve at zoome lidt. Kan jeg læse det? Det er bash shell script, altså Unix kommandoer. Jeg kører et loop, der render igennem alle argumenter. Det er et argument til scriptet. Og for hvert argument udfører jeg den her kommando lynx. Lynx er en konsol-baseret webbrowser. Og ved at give den her source-argumentet, så henter den her URL og skriver den til skærmen. Og der har jeg så det argument, jeg er i gang med at angribe nu. Det er en IP-adresse, for eksempel. Og der ligger en webservice, der hedder someservice, og den har et script, der hedder exploitable.php, der netop tager et ID, men ikke tjekker, at det også er et tal. Så jeg har smidt noget ekstra SQL på. Og det er et klassisk SQL injection angreb. Den lavede måske en select name from users where ID lige 0. Og der skal vi ikke have noget af. Vi gider ikke have deres navn, men vi laver en union select password from users i stedet. Så får vi deres passwords, som måske er flaget. Og det giver en farlig masse output. Der begrænser vi det lidt med grep. Fjerner alt andet end linjer, hvor der er et td-element med classly name. Det er nok sådan, man vil formatere et navn.
og sender det igennem set, som kan lave yderligere ændringer af den enkelte linje, tager det, der ligger mellem TD-elementet og det afsluttende tag, og skriver det ud. Men I kunne vælge at skrive det i et andet sprog, hvis ikke I synes Bash er læseligt eller skrivbart, så gør det i et andet sprog. Hvis I Python eller Ruby eller Perl folk, så gør det der. Det bestemmer I. Her prøver jeg så at eksekvere mit exploit mod 2 IP-adresser. Og det virker, for der bliver skrevet en hulens masse flag. Men nu er der er 2 IP-adresser, så det er kun 2 af flagene, der er aktive. Så det er kun 2 af dem, jeg vil kunne få point for. Men nu skal det så ikke skrives til standard out, eller til skærmen. Det kan jeg ikke bruge til noget. Så i stedet kører jeg det i et loop, uendeligt loop. Det samme script her, et exploit. Sender outputtet fra scriptet, altså alle flagene, ned til flag deliver, som er det script, der leverer flagene til spilserveren, som har den her IP-adresse og ligger på den her port. Og så fortæller vi lige, at vi hedder Team 01. Det er vores holdnavn. Så serveren ved, at flagene er leveret af hold 1. Så over 10 sekunder. Det er måske lidt meget lidt, men hvis det er det, der virker. Og det kører vi så uendeligt. Så får vi at vide løbende, at vi har leveret 1 flag, ingen, 1. For den ene af de her IP-adresser, det er faktisk mit eget hold, og dem kunne man jo ikke levere. Man kunne godt, men man får ingen point for det. Så den fortæller kun, at jeg får point for hold 2's flag. Her vil I så skrive alle jeres modstanders IP-adresse, og så håbe på, at de alle sammen er exploitable. Det kan godt være, at der er nogen, der har fikset det også. Så det er bare ærgerligt. Men vi tager dem, vi kan få. Og hvis I kan få, i stedet for at kunne stjæle flag, så kan I få fuld adgang til en modstanders maskine. Det får man ingen point for. Men så kan man jo gøre alt muligt andet. En mulighed er bare at chikanere lidt, lukke deres services ned. Det vil ikke være en god idé, for hvis deres services ikke kører, så kan spilserveren ikke levere flag til dem, og så kan I ikke stjæle flagene. Så I vil gerne have, at deres services kører, men I vil også gerne stjæle deres flag. Men når I har stjålet et flag, så kan I jo bare slette flaget, så kan det ikke blive verificeret længere, og så får de ikke point for det flag. Og når I nu har adgang, hvis I har superbrugeradgang, så kan I jo lave en sniffer, der tjekker al netværkstrafik til og fra maskinen, finder noget, der ligner et flag, og så prøver at levere det. Det kan være, I får et point for det. Så behøver I ikke engang at lave et angreb udefra. Det kan I gøre indenfra. Og ellers så kan I jo sikre jeres adgang, for det kan jo være, at de fikser alle hullerne senere. Hvis I så har lavet en bagdør, oprettet en ny bruger eller et eller andet, så har I stadigvæk adgang. Og det vil jo være en god idé. Og når I så har fikset alt og hacket alle andre, det håber jeg ikke I når, så er I i hvert fald dygtige. Men hvis I gør, så er det hele ikke slut. I løbet af aftenen kommer der ekstra opgaver, som ligger uden for hackingen, men stadigvæk har en undertone af noget sikkerhed. Og det kunne være et CrackMe. En CrackMe er et program, som beder om en valideringskode eller et serienummer eller et eller andet. Og hvis I skriver det rigtigt, så er der glæde, og hvis ikke I gør, så sker der ingenting. Og så skal man gå ind og prøve at finde ud af, hvad skal der til for at den validerer. Og det er at starte det op i en debugger, eller hvis det er Java eller ASP.NET eller et eller andet, noget man kan læse lidt nemmere, så er der decompilere til den slags. Men det kan også være, at man skal læse maskinkode, assembly. Det er ikke så svært, som det lyder.
og der kommer et par links senere. Det kunne være en mulighed. Puzzles, det kunne være noget dekryptering af et eller andet. Får noget kode, kan se, at jeg har brugt den mest avancerede krypteringsalgoritme, men mit password-generering eller et eller andet, det er latterligt, så der er kun 1000 mulige nøgler, måske. Så kan I nemt bryde den slags. Kan få et netværksdump lavet med Wireshark, hvis I kender det. Der indeholder nogle informationer, som I skal hive ud og levere tilbage til os. Og de her ekstra opgaver, dem får man ekstra mange point for. Den første, der løser dem, og måske dem, der løser dem inden for en time, får noget, og dem, der løser dem senere, de får mindre. Og vi kan finde på mange flere end dem her. Og hvis I trænger til noget forberedelse, så kunne det jo være at finde et hold. Det har I forhåbentlig gjort, og hvis ikke, så er det ved at være op over. Kom herned, se om der er et hold i forvejen, og hæg jer på det. Det skulle nok være muligt. Og læg en plan. Det er dumt at stå med en adgang til at gøre noget, uden at vide, hvad man skal bruge det til. Da vi var i Holland, der fik vi på et tidspunkt adgang til at udføre kommandoer på andre maskiner med en lavt privilegeret bruger, og vi vidste ikke, hvad vi skulle bruge det til. Vi kunne ikke finde på noget. Hvis vi havde tænkt lidt over det til at begynde med, så ville vi måske have gjort noget sindssygt. Men det kan også være bare at snakke sammen, hvis jeg ved, at ham derovre, han er altså god til Oracle, og jeg er god til MySQL, og ham der, han er god til PostgreSQL. Men hvis det så er en Oracle-database, der ligger der, så kan det godt være, at det er ham derovre, jeg lige skal snakke med, når jeg finder ud af det. Og hvis ham der er god til Ruby-programmering, og jeg finder et program skrevet i Ruby, så vil det være naturligt lige at snakke med ham. Så hvis man lægger lidt planer, så skal man ikke tænke så meget på dagen. Det får I nok ellers brug for. Og push scripting af. Der skal scriptes temmelig meget. Når I finder et hul, så skal der skrives et program, der går ind og udnytter det her 10 gange i minuttet, hele tiden, på måske 10 IP-adresser. Det gider man ikke gøre manuelt, så det skal skrives et program, der gør det. Og hvordan fanden gør man lige det? Det kan godt være, at I skriver meget i et eller andet programmeringssprog, men lige præcis det her, det er måske ikke noget, I gør så tit. Netværksprogrammering, modifikation af binær datastrøm. Hvis det ikke lige er det, I gør mest i, så prøv at se, om I kan nå det inde i morgen. Det er lidt kort tid, men I har hele natten. Og hvis alt andet, hvis I kan det hele, så gå hjem og hack lidt. Det kan godt gøres lovligt, og der kommer nogle links. Og tag et kig på Backtrack. Og det gør vi faktisk lige her nu. Backtrack er en live Linux-CD. Så det er altså en CD, man downloader, brænder ned på en CD, smider den i sin maskine og putter den op. Så får man den her fantastiske brugerflade. Man kan også downloade en virtuel maskine, som man så kan starte, ligesom jeg har gjort her, hvor jeg kører en maskine, som om den bare var et program, og så starte den op derindefra. Det er en distribution til penetrationstest og sikkerhedsarbejde i det hele taget. Og der har I helt åndssvagt mange værktøjer til web-applikation-angreb. Det er ikke så lidt, der ligger derinde. Meget med penetration. Metasploit-frameworket, det er næsten uundværligt.
og også reverse engineering. Det er en fantastisk disassembler og en debugger, der er super god til. Det er Windows-programmer, de her to, så de bliver startet op under Wine, fordi det er en Linux-maskine. Men den er meget, meget anbefalesværdig. Og så har jeg lige et par links. Øverst, selvfølgelig den vigtigste, hvor vi lægger informationerne. Og også løbende vil jeg opdatere med udfordringer og tips og hints, og hvor der ligger information om, hvordan I forbinder til VPN-nettet. Gå hjem og læs det i aften, for I skal være klar klokken 4 helst jo. Og der skal I lige have fat i nogle ting fra Henrik. Certifikater og konfigurationsfiler til VPN'en. Crackmes.de er en side, hvor der ligger rundt regnet 13.000 programmer, som I kan crack af de her valideringsprogrammer. Super god side. Offensive Computing er egentlig ikke en udfordringsside. Det er en side, der hoster tonsvis af viral kode, viruser, orme, rootkits, bagdøre, ægte varer. Og dem kan man så gå ind og analysere på, indlæse i sin debugger, i sin disassembler, se hvad de gør. Og der er selvfølgelig også nogen, der har gjort det her i forvejen, og skrevet deres vurdering af, hvad er det for et program, og hvad gør det. Så kan man jo se, om man kommer frem til samme resultat. Den skal man nok holde sig fra, indtil man har lavet bare et par af dem her. For det er ond kode, så det skal man passe lidt på med. Men også ganske underholdende, når man kan lidt. Try to hack er en meget, meget simpel hackerudfordring. En hjemmeside, hvor man får et login, eller skal en login-boks, og så skal man komme videre til level 2, og derfra videre til level 3. Og den kan vi godt lige prøve at kigge ind på, hvis den er oppe i dag. Det er den. Sådan ser den ud. Helt fantastisk. Man trykker start og skal skrive et password. Så kan vi se. Og not now. Det var ikke det. Hvis vi så prøver at kigge på koden, scroller lidt ned, så finder vi den her funktion. If password lige med hacksaw. Det prøver vi at skrive. Yay! Nu er vi hackere. Og så kommer vi videre til level 2, hvor der er en lidt mere avanceret brugernavn og password. Og det er måske cirka samme fremgangsmåde der. Måske er det ikke. Men det er også en hyggelig måde at starte på. Den er meget simpel. Og mine udfordringer her, de er lidt sværere. Men det er et godt sted at starte. Så kommer der min fantastiske hjemmeside. Jeg har også lavet et par wargames, som er enkeltstående projekter, man skal gå ind og angribe. Jeg har lavet dem i form af virtuelle maskiner, man skal downloade. Cirka 50 megabyte stykket. Så starter man dem op, som om det var et program. Så har man et operativsystem. Og jamen, jeg tror, der er et screenshot af dem også. Det er der så ikke. Men står her, hvordan I skal starte den. QEMU er en virtuel maskine manager, som I så kan bruge til at starte den her op. Og så får jeg at vide, at I kan logge ind med brugernavn Wargame, password Wargame, og så skal I få superbrugerrettigheder. Og sådan vil mange opgaver kunne være.
Smash the Stack er også et fantastisk wargame faktisk. Der står en server ude i verden, hvor I får et login på. Og login-navnet, det er level 1. Jeg kan ikke huske, hvad password er, men det står der også. Og det eneste level 1-brugeren kan gøre, er at udføre et program. Og hvis I kan gennemskue en svaghed i det program, så kan I overtage level 2-brugerens rettigheder. Og så kan I læse level 2-brugerens password. Og så kan I logge ind som level 2-brugeren. Og level 2-brugeren, han kan én ting, og det er at eksekvere et program, som, hvis man finder en fejl i det, kan give dig level 3-brugerens rettigheder, og så videre. Rigtig god. Og så er der OWASP, det står for Open Web Application Security Project. Og det er en åben sammenslutning af web-sikkerhedsfolk, nørder, der har en wiki-side, owasp.org, hvor de skriver artikler og tutorials og informationer om forskellige typer sårbarheder, som er typisk i webapplikationer, og hvordan man bruger forskellige værktøjer. Og de laver selv mange værktøjer derinde. Og et af dem hedder WebGoat, som er den URL her. WebGoat er en zip-fil med en Tomcat-server, en Java-applikationsserver. Der er en batch-fil, den starter, dobbeltklikker man på, så kører serveren. Og så står der, at I skal forbinde til localhost et eller andet med jeres webbrowser, og så får I en webside. Og så forklarer de, på den her side, den første side, er der en SQL injection fejl. Prøv at finde den, og tryk her, hvis ikke I kan finde den. Så får I lidt flere informationer, og lidt flere og lidt flere. Og til sidst så forklarer de alt, hvad I skal vide, og det er en rigtig god måde at komme ind i web-sikkerhed og udnyttelse af sårbarheder. Der er alt lige fra SQL injections til command line injections til dårlige session ID'er. Hvordan man finder ud af, hvad et problem er, og hvordan man udnytter det, og hvordan man fikser det. Det er et rigtig, rigtig godt sted at starte, hvis man er lidt på bar bund. Google lancerede noget lignende tidligere i år, hed Jarlsberg. Og Jarlsberg, det er en hullet ost. Og dem, der laver Jarlsberg, de synes ikke om, at Google begyndte at bruge det i sådan en negativ sammenhæng med hullet sikkerhed, altså hullede applikationer. Så Google var nødt til at omdøbe det til Gruyère, som også er en hullet ost. Virker lidt på samme måde, men i stedet for at man selv skal hoste sin server, så gør Google det. Så man trykker et sted, og så får man en instans af applikationen, som man så kan begynde at angribe på. Men hvor OWASP, det var meget server-side angreb, så er Gruyère, det er mere på at angribe klienter via cross-site scripting og den slags. For Gruyère har ingen database backend, udfører ingen kommandoer på database eller på serversiden, men man kan injekte JavaScript og lignende næsten alle steder i Gruyère. Ganske underholdende. Honeynet. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender det, udover Henrik. Nej. Honeynet er endnu en sikkerhedsorganisation. Der er skrevet nogle bøger og nogle tutorials om honeypots, og en honeypot er en honningkrukke. Når man sidder en varm sommerdag og spiser udendørs, så gider man ikke at have alle de der bier til at sværme om ens mad, så man stiller en honningkrukke 10 meter væk, og så flyver de forhåbentlig derhen. Og i vores verden vil en honeypot være en server, man sætter op, cirka som de server, man har kørende selv. Men så skal den logge hackere til, og så er der installeret tonsvis af overvågningssoftware på den maskine, så man kan holde øje med, hvordan bliver den her maskine brugt, hvordan bliver den angrebet, og når en hacker kommer ind, hvad gør han så? Hvem angriber han videre, og hvordan gør han det? Lægger han nogle programmer? Sletter han nogle ting? Så de har tonsvis af informationer om,
hvad folk gør derude. Og de har også en række udfordringer, nogle gange konkurrencer med pengepræmier, hvor de lægger et image fra en virtuel maskine, for eksempel, der har været hacket. Og så skal man prøve at komme med en vurdering af, hvad har hackeren gjort, hvordan har han kommet ind, ved at læse logfiler og se, hvad ligger der i filsystemet. Det kan også bare være netværksdoms, hvor man skal finde ud af, hvad sker der her. Og det er også et godt sted at starte. De næste 3 er sådan lidt miscellaneous-gruppen. Der er lidt wargames, hacker, eller sider, man skal hacke, og crackmes. Lidt af hvert. Så er der Damn Vulnerable Linux, som er en Linux live CD, ligesom Backtrack. Downloader, brænder ned på en CD, starter sin maskine op, eller starter den i en virtuel maskine. Og den her maskine, den har altså installeret alt, hvad man kan finde af sårbar software. Oldgammel Apache, gammel Sendmail, gammel Linux-kerne, gammel alt, fuld af huller. Og så den er hackbar af alle og enhver. God i samarbejde med Backtrack. Start dem begge to op og se, brug Backtracks værktøjer til at angribe den her. Og der er også små programmer, som man kan crackmes og den slags. Og der er tutorials og tekstfiler, der fortæller, hvordan udnytter man de forskellige huller, og hvad er problemet i den her Apache, der er installeret, og hvad er der af exploits mod det. Der er også disse 3 bøger, som er en serie. Hver indeholder 20 sikkerhedsscenarier, som er meget realistiske, muligvis endda ægte, hvor man får en systemadministrators beskrivelse af en oplevelse, han har haft, hvor hans server pludselig begyndte at opføre sig mærkeligt, eller han så noget på nettet, på sit netværk, der pludselig gav høj load eller et eller andet, og han kiggede i nogle logfiler, som I så får lov til at kigge i også. Og så skal I til at prøve at vurdere, hvad der er sket. Er han blevet hacket, og hvordan, og hvorledes? I får at vide, at han måske har kørt Sendmail version 8.5.2 eller et eller andet. Så er det ud at kigge på Google. Hvad er der, om der er problemer med den? Og det, der står i logfilerne, hvad kan det betyde? Der er måske nogle informationer fra en netværkssniffing. Han har fundet noget der. Og så er der selvfølgelig bag i bogen facitlisten. Hvad er problemet i de forskellige scenarier? De er rigtig, rigtig fede. Men det er faktisk, hvad jeg havde. Er der nogle spørgsmål til Capture the Flag? Ja. Det er kun det første hold, der stjæler et flag, der får lov til at få point for det. Yes. Vil du gentage spørgsmålet for mikrofonens skyld? Tak. Spørgsmålet var, om det kun er det første hold, der stjæler et flag, der får point for det flag. Og det er det. Et flag kan kun stjæles én gang. Så er det... Kommer vi jo til at dåse jeres infrastruktur fuldstændig, hvis vi forsøger at stjæle et flag. Ja, det skal I bare gøre. Okay. Stjæl dem, og stjæl dem igen, og stjæl dem igen. Og så får I ingen point for anden, tredje og fjerde gang. Men lad være med at dos for meget. Altså, I har lavet reglerne, så hvis vi skal vinde, så er vi nødt til at... Men hvis I kører det der loop, nu kørte jeg det hver 10. sekund, det er måske også for meget. Men, hvis de andre hold gør det, så bliver vi nødt til at køre det hver 10. sekund. Det er rigtigt. Men og så fremdeles. I kan se, at hvis I stjæler flag, så gør I det nok hurtigt nok i hvert fald. Og ellers så skal vi nok sige, at der er nogen, der gør noget, som de gerne må holde op med. Okay. Så tag det lidt med ro nogle gange. Ja? Hvorfor skal vi prikke til at skrue lidt ned for? Ja, det skal vi nok. Nu kan jeg se, at du har en i4 Lars på tastet ind. Det vil sige, at vi er alle sammen legacy internet, hvor faktisk skal bruge Det er rigtigt. Vi er
Vi er helt tilbage i 90'erne her. Jeg lover, hvis vi kører det igen, så får vi noget IPv6 ind over. Yes. Får vi udleveret modstandernes IP-adresse til at begynde med, eller skal vi selv hen og forsøge at finde dem? Dem får I udleveret. I får information om, hvem I må angribe, og I må ikke angribe andre. Så Vi må ikke angribe infrastrukturen på nogen måde. spilserveren og de deltagendes medbragte bærbare er off limits. Og det er alt andet end den liste af IP'er, I får også. Ja. Kan man tilgå IPv4-netværket ud på internettet fra serverne og fra vores klient-PC'er, der er det helt lukket. Altså er der et eller andet stateful firewall, NetShort, eller vi godt kan komme på nettet og hente software for eksempel. Om I kan komme på nettet og hente software? For eksempel. Ja. I kører selv jeres OpenVPN jo. OpenVPN-klient. Ja. Efter den samme her. Nu tænker jeg lige så meget serverne. Og serverne, de er lukket af. Ja, du tænker på, ja, om de kan hente software direkte. Det er faktisk ikke overvejet. Jeg forventede, at de ikke... Men altså, I kan åbne op for en given adresse på nettet, som hedder 130, 225, 54, 116. Og så kan man jo hente Ubuntu derfra. Det danske Ubuntu. De skal nok kunne installere software via pakkesystemet. Så der vil vi nok åbne for Ubuntu repository. Ellers er der ikke meget ved det. Så hvis der nu begynder at sidde og angribe fra den og ud i resten af verden, så bliver der bare lukket af. Ja. Opfør i orden. I har fået et ekstra antal IP'er, og dem må I angribe, og intet andet. Og der er, som sagt, der er ikke kendte fejl i Apache. Der er ikke kendte fejl i FTP-serveren. Så værktøjer som Nessus, der netop indeholder en database over kendte fejl, som man kan fyre af mod en maskine, de kan ikke bruges til noget, for de vil ikke virke. Det er en fuldt opdateret Ubuntu-server, så de er rimelig sikre, vil jeg sige. Ja. Hvad hedder det? Der bliver jeg lige taget med hovedet. Øjeblik. Ja, spilleregler i øvrigt. Jeg ved ikke, om vi gennemgik det. Hvis nu man på sin egen server lukker services ned, eller altså, der er vel forskellige tricks, man kan gøre osv., som på den måde kan omgå systemet. Kan du nævne lidt mere nogle regler om, hvad man må og ikke må, for at få ridset banen lidt op på, hvad man må? Ja, hvad må I gøre for at sikre jer? I må ikke firewall hinanden ud. Hvis I finder ud af, hvad for en IP spilserveren kommer fra, så må I ikke lukke alt andet end den af. Der skal være adgang for alle. Og Henrik og jeg tjekker en gang imellem, om vi har adgang. Og hvis ikke vi har det, så kan det godt være, at vi trykker på reset-knappen, så I mister jeres arbejde og må begynde forfra. I får ikke meget ud af at lukke Apache ned, fordi så får I... Ja, I bliver ikke angrebet gennem den vej i hvert fald, men I får heller ingen flag lagt ind på jeres server, og I får heller ikke tjekket jeres flag, så det mister I mange point på at lukke jeres services ned. Men I må gerne installere et intrusion detection system. I må gerne overvåge, hvad der kommer af trafik. Det kunne være en god idé faktisk, for det kan jo godt være, at I ikke er den første til at finde et hul. Så hvis der er nogle andre, der finder et hul og angriber jer, så er det rart, hvis I i hvert fald kan finde ud af, hvordan de brød ind. Så kan I jo stjæle deres idé og fikse fejlen og gå den anden vej. Ja? Om I må lægge Apache i jail, og ja, det må I godt. Det kan betale sig lige den. Det er ikke sikkert, det kan betale sig, men det må I gerne. Det kunne godt være, der var en service, der var det værd, eller bare flytte den til den anden lokation, så man mindst mangler noget information. Det må man gerne. Så længe spilserveren kan tilgå den, og alle andre kan tilgå den, som man plejer, og den fungerer, som den skal, jamen så må man gøre cirka, hvad man vil. Ja. Hvis vi undervejs i forløbet har nogle spørgsmål omkring, hvad spillereglerne er, eller hvad man må og ikke må, kan man så fange jer på en IRC-kanal, eller noget e-mail, eller sådan et eller andet?
Prosa CTF på EFnet, og den er også beskrevet i musik. På hjemmesiden er der, som Henrik lige har sagt, godt være, der ikke er nogen, der kan høre det derhjemme, er der en IRC-kanal, bliver annonceret, og der kan man stille spørgsmål. Står den under teknik, eller Henrik? Står den under teknik, eller Ja, IRC? IRC hjælp har jeg kaldt den. Og hvis vi har gjort et eller andet, så links er mere fremtrædende, fordi der står der så links til X-chat for eksempel. Hvis du tager lidt nede i bunden, allersidste linje, helt til højre. Den der, det er et link. Lidt længere. Det er også et link. Og det er også et link. Ja, men man kan ikke se linksene særlig godt. Jeg må se, hvad jeg kan gøre. Men Jeg er det ikke der webudvikler, X-chat, men... Det er sådan en standard IRC-kanal. Ja. Som for Og der har jeg så oprettet en kanal. Og der sidder vi nok hele dagen i morgen og besvarer spørgsmål, hvis der er nogen, der har problemer. Ellers så står det, burde det meste stå her. Hvordan man får adgang via SSH og via VPN. Hvordan jeres netværk kan sættes op. Andre spørgsmål? Sværhedsgraden, hvor ligger den i forhold til de wargames, du har lagt ud tidligere? Sværhedsgraden er fra nem til meget, meget, meget svær, synes jeg selv. Sværere end try to hack. Noget sværere end try to hack. Men ikke meget. Nogle af dem, dem burde man finde eller fange ret hurtigt, hvis man først kan finde koden og se det igennem. Nogle af dem kan findes med automatiske scannere, som W3AF, som er et værktøj. Den her, som sender en masse web requests afsted mod en service og finder måske nogle ting. Men ikke alle kan findes på den måde. Og det er ikke kun web-applikationer. Der er også andet. Andre spørgsmål? Nej. Så vil jeg sige tak. Og kig linksene også her. Yes.